Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit fra min single Let's Play. Vi er i episode 5, og i sidste episode der fik vi bygget den her mine her, som der er i baggrunden. Og den fungerer rigtig godt, så nu tænker jeg, at vi skal ned og mine lidt. Helt ned på diamantlag, ned i de store, dybe grotter under jorden. Og hvad er der egentlig sket siden sidst? Jeg har gjort mit inventory lidt klar til at komme ned og mine. Med noget cobblestone, jeg lige har været nede at tage. Og så har jeg lavet en ny pickaxe og fået noget mad fra min farm herover. Og så har jeg fået lavet den her Infinity Water Source, uendelig vand kilde noget. Som der var mange, der foreslog på min seneste video, at jeg skulle lave sådan en, fordi der er langt ned til vandet. Og det synes jeg var en rigtig god idé, så den har vi fået lavet. Så vi kan tage noget vand med ned, når vi skal ned og mine. Og vi skal ikke bare ned og mine. Vi laver en lille bitte timelapse af det, hvor jeg speeder det lidt op, og hvor jeg snakker indover faktisk. Fordi der er nogle ting, jeg gerne lige vil snakke om med jer. I har måske allerede bemærket, at vi ikke spiller i 1,9 lige nu. Og det vil jeg gerne snakke med jer om, lige inden vi, hvis vi skal opdatere os og videre. Og høre jeres mening om det blandt andet. Så det kommer vi til at snakke om lige om lidt. Og så skal jeg også snakke om noget andet. Og det må I høre, når vi kommer derned. Fordi det er ret spændende. Men ja, nu tænker jeg, at vi skal ned og mine. Så lad os få noget hyggeligt musik på. Og så lad os begynde den her lille snak. Så jeg har to ting på den her dagsorden i den her video, som jeg gerne lige vil snakke om, mens vi miner. Den allerførste ting, det er Minecraft 1,9. Og jeg vil rigtig gerne opdatere faktisk. Det kunne være virkelig spændende at prøve en masse af de nye ting. Og jeg tror også, at det vil være en god ting at have med i serien, og lige opdatere til 1,9. Men der er dog lige nogle problemer, som der er i vejen med at opdatere. Den allerførste ting, det er min texture pack. Jeg har ikke opdateret min texture pack til 1,9 endnu, og det er noget, der tager lidt tid at opdatere, fordi at jeg skal have fundet textures til alle de nye ting, der er kommet i 1,9. Der er jo kommet vinger, der er kommet nye endplanter, der er kommet nye blocks i end, og jeg ved ikke hvad. Der er en masse nye ting, som der skal have textures, og det tager noget tid at lave. Så derfor Så vil det være et stort problem, inden jeg opdaterer til 1,9, fordi jeg kan ikke spille med default i mine videoer. Det kan jeg ikke. Men det er dog ikke det allerstørste problem. Det allerstørste problem, det er, at jeg ikke kan få mine mods, som jeg har. I kan se dem lige her. I kender dem nok allerede, hvis I har set nogle af mine videoer før. Men det er de mods, som jeg bruger. Man kan se mit armor nede i venstre hjørne, og man kan se et kompas nede i højre hjørne. Og så har jeg også en mod, sådan så jeg kan lave timelapse, og de mods, de er ikke opdateret til 1,9 nu. Så der går nok noget tid, før de bliver opdateret. Så derfor så er det også et stort problem, før jeg kan opdatere til 1,9. Og så den aller sidste ting, som der står i vejen, det er Optifine. Det er heller ikke opdateret nu. Det er noget af det, der bliver opdateret aller hurtigst, når der kommer en ny update ud til Minecraft. Men ja, det er i hvert fald også et problem, og jeg bruger jo Optifine næsten hele tiden. Jeg har en Minecraft kappe i Optifine, så der er en masse ting, som gør, at jeg gerne vil have Optifine faktisk. Og det kan jeg nok først få om en uges tid eller sådan noget. Men det er for det meste de mods der med timelapse og så videre, som ikke er til 1,9 endnu, som jeg egentlig rigtig godt kunne tænke mig. Så I må nok vente lidt med 1,9, tror jeg. Jeg ved det ikke. Altså I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I helst vil have. Om I bare vil have, at vi skal opdatere til 1,9. Eller om vi skal vente til alle de her mods, de kommer ud. Fordi at jeg kan godt, hvis I gerne vil have, at vi opdaterer til 1,9, så kan vi godt, og så bliver det default texture pack. Og ja, det hele, det bliver bare, ja, ikke særlig personligt, fordi det er bare normal Minecraft, så. Og jeg har ingenting. Jeg er helt hjælpeløs. Men det må I meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I helst vil have. Om vi vil have, at vi skal vente lidt, eller om vi bare skal opdatere og bare sige fuck it, og så prøve en masse af de nye ting. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes. Det gør mig rigtig glad. Den anden ting på dagsordenen, eller jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men jeg kan kalde det dagsordenen, men det, som jeg også gerne vil snakke om i den her timelapse, det er simpelthen Prison episode 25, som der har været længe undervejs. Og der er rigtig mange, der begynder at spørge mig, hvor den bliver af, og hvorfor jeg ikke laver Prison, og bla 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 bla. Så nu vil jeg gerne forklare det til jer, meget meget kort faktisk. Jeg gør mit bedste for at gøre det så detaljeret som muligt, på det korteste tid muligt, jeg ved ikke lige, ja, super. Men det er den eneste grund til, at den har været så længe undervejs, det er simpelthen fordi, at det er en meget meget speciel episode. Og det vi kommer til at lave i episoden,
Det kan jeg ikke fortælle jer endnu, men jeg kan fortælle jer, at det er noget, som mig og trierne, vi har skrevet manuskript til. Og vi er ikke helt færdige med manuskriptet endnu. Jeg har arbejdet her de sidste 2 dage på manuskriptet, og jeg har faktisk fået skrevet rigtig, rigtig meget. Så det er noget, der bliver rigtig, rigtig spændende at lave, og rigtig sjovt at optage. Og jeg håber virkelig også, at I vil synes, det bliver en god video. Der går nok lige en uges tid, før den kommer op, og det må I meget undskylde. Men det er altså en af de længere videoer. Hvis I kan huske den der video, hvor vi prøvede ud, eller vi prøvede at prøve ud, den havde vi også skrevet manuskript til. Og det var faktisk en video, som vi var alle sammen rigtig, rigtig stolte af, og det var rigtig, rigtig sjovt at lave sådan nogle slags videoer. Så det vil vi rigtig gerne gøre igen. Og det er så planen med den næste episode. Så Prison episode 25, den kommer til at være lidt længere undervejs, men det bliver altså også worth it, fordi at det er en, ja, hvad skal man sige, det bliver en af de bedre videoer, vil jeg gerne sige. Men det var altså det, som jeg vil lige fortælle, mens vi minede. Jeg håber, at I nød den her lille timelapse her, og jeg håber, at I er forståelige over de her ting med hensyn til Prison og 1,9. Og så for guds skyld, husk at skrive, hvad I synes omkring 1,9. Og ja, det vil gøre mig rigtig glad. Så jeg tænker bare, at vi hopper tilbage til virkelig Minecraft. Jeg ved ikke, ja. Vi hopper tilbage til Minecraft i hvert fald. Så er vi tilbage, og ja, yeah, vi fik en masse mineraler, og vi fik snakket, det var rigtig godt. Så nu har I en forståelse inden for alle de her ting her, der venter. Og ja. Yeah. Hvis I ser nogen, der kommenterer på mine videoer i nogle af mine andre videoer, eller i den her video for den sags skyld, så må I meget gerne henvise dem til, at de skal, altså, at de skal se på hvad hedder det, lige præcis det her tidspunkt af videoen, hvor jeg snakker om de her forskellige ting. Sådan så, at de ikke spørger sådan, hvornår kommer der en Prison-video? Så må I alle sammen gerne hjælpe hinanden dernede og sige, ved du hvad? Der er det svaren på lige på det her tidspunkt i den her video. Så der kan I henvise hinanden. Så det vil være en stor hjælp for mig, fordi at jeg har fået det spørgsmål 1000 milliarder gange. Hvornår kommer der en ny Prison-afsnit? Hvornår kommer der en ny single-play-afsnit? Hvornår opdaterer du til 1,9? Og jeg ved ikke hvad. Så drenge og piger, hjælp hinanden. Jeg tror, vi har fået besøg. Nej, han går igen. Halløj? Hvad så du? Halløj? Halløj? Hvad sker der, mand? Skal vi lige gå ud? Skal vi fronte ham? Hvad ved du, mand? Skal vi tage den udenfor? Du kommer bare. Så kom. Kom, så tager vi den. Hvad kan du, mand? Kom. Okay, den var faktisk tæt på at springe, det havde ikke været så godt. Jeg kommer bare løbende og fronter den bare. Hvad ved du, mand? Hvad kan du? Skal vi nakke hinanden? Og bang, så havde den sprunget mit hus. Det havde ikke været så godt, havde det? Nå, det jeg var i gang med at sige... Sorry. Wow. Det jeg var i gang med at sige, det var, at... ja, I må hjælpe hinanden, drenge og piger. Det vil gøre mig glad at se folk, der siger... Ved du hvad? Hjælpen er her. Hjælpen er ankommet. Du skal bare se på det her tidspunkt i videoen, så får man svar. Men nu vil jeg ikke snakke mere om det. Jeg synes, vi skal gå i gang med dagens projekt. Og dagens projekt, det er, at vi bygger... jeg havde lidt en plan om, at vi skulle prøve at bygge sådan noget med op i træerne. Og jeg vil rigtig gerne bygge nogle små træhus. Så derfor synes jeg, at vi skal prøve at gå i gang med at bygge et lille træhus herop i det her træ. Fordi så... ja, det kunne bare være hyggeligt. Bare lige have et lille bitte træhus deroppe, så man lige kunne hygge sig lidt i, og have en god udsigt og sådan noget. Så det tænker jeg, vi går lidt i gang med, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så jeg har faktisk bygget ret meget på det her træhus her, og jeg er i gang med at lave sådan nogle stolper lignende noget, som der går ind til, når man, altså sådan, hvor det holder, sådan her. Det er jeg i hvert fald i gang med. Nu kan den her ikke lige gå her, kan den det? Det kan den jo ikke. Dammit. Den skal... Altså, der skal være sådan nogle her stolper, ligesom den der. Den her, der holder her. Så skal det her se rigtig pænt ud. Og det skal gå hele vejen rundt. Hvis den nu er her, så kan den godt. Det kan den godt. Det prøver vi. Sådan her. Og så... Her. Ja, det er rigtigt. Super. Og så prøver vi lige at hoppe ned. Vi kan lige prøve at tage et kig på det, og så får jeg lige sat de her om lidt. Og se, den ser en lille smule flad ud hernede fra. Og det er fordi, de her de ikke er på endnu. Men jeg tror, det bliver rigtig pænt, når det kommer på. Og så indgangen, det er herovre.
Så kan man kravle op her. Sådan her. Og så kan man kravle videre op her, så har jeg lavet nogle stolper, som holder det lidt. Og så kan man kravle videre herop. Og så er man egentlig heroppe, og der er tag på. Og der er sådan, at man ikke lige falder ud. For hvis man er en klump, lige, så er det rigtig godt, der er noget hegn. men ja, I har måske lagt mærke, eller I har måske sådan hørt på min stemme, at jeg er lidt hæs. Hov. At jeg er lidt hæs, og det er den simple årsag, det er jeg. Wow. Surprise. Hvad kan man sige? Jeg har en lille smule halsbetændelse i øjeblikket, så det er ikke så nice. Men altså, det går vel forhåbentlig snart over, og det holder mig da ikke for at lave videoer til jer. Jeg håber stadig, I nyder dem. Men ja, jeg får lige lavet dem her færdige, de her stolper her, til, altså herunder. Og så må vi tage et kig på det sidste færdige resultat lige om lidt. Så ind jeg tilbage og glæder jer til om 10 sekunder. Uhu! Yay! Ja. Sådan der. Det ser da bedre ud. Jeg synes stadig, det er en lille smule flat. Men det kan vi jo finde ud af på et eller andet, på en eller anden smart måde. Og lige få det gjort lidt. Lad mig lige se. Hvis vi nu skal jeg lige tænke mig om. Hvis vi nu lige laver nogle flere af dem her. Sådan der. Masser af dem. Og så kan vi jo prøve, om vi kan sætte dem her. Sådan under. For at gøre det en lille smule mere pænt, måske. Jeg ved det ikke. Så nu sætter dem under her. Sådan her. Og så går den hele vejen rundt. Og nu har vi jo selvfølgelig ikke noget plads næsten. Der. Sådan der. Måske. Det kommer til at tage noget tid, det her. Men vi prøver os frem, og så vender jeg tilbage lige om 2 sekunder. Det hjalp faktisk lidt på det, vil jeg gerne indrømme. Det gav faktisk et bedre resultat, synes jeg. Så nu ser det altså sådan her ud. I næste episode, der kan vi måske indrette det på en eller anden smart måde. Så kan vi jo få alt muligt fancy derop jo. Vi har vores eget træhus nu, det er da vildt hyggeligt. Så kan vi have malerier og alt muligt fancy derop. Ej, det er sådan rigtig. Det er lige drengehytten heroppe. det er super hyggeligt. Men ja, den fik vi lige bygget. Wow, damn. Cool. Super nice. Well, vi kan lige hurtigt få ryddet lidt op. Men det, altså, alt det vi har i vores inventory, det er bare 3, så det var da skide nemt. Well, er det her færdige? De er begge to færdige. Er der noget mad, fordi vi har kun 18 carrots tilbage? Okay, der er faktisk en smule her. Det var da godt. Det var da rigtig godt. Så lad os lige tage det. Fordi vi har faktisk ikke særlig meget mad. Så det er rigtig godt, at vi har fået noget op at køre. En lille farm. Så vi kan få noget mad. Det er jo super godt. Sådan der. Super duper. Kan vi lige hurtigt. Ding ding. Så tage den der. Vi kan jo tage det hele, kan vi ikke? Vi kan også tage det her. Ikke fordi jeg tror, jeg får så meget brug for det. Jo, hvis jeg skal breede nogle dyr, så er de meget gode lige at have. Men nu farmer vi altså bare carrots, fordi at det mætter også. Det mætter måske ikke så meget, men det mætter. Så ja, jeg vil gerne sige tusind tak for, at I har kigget med på min video. Det har været super hyggeligt at lave den her video. Jeg håber, at I har nydt den. Og nu kan jeg simpelthen ikke finde, hvor jeg skal ligge det her. Har jeg ikke nogen, jeg lægger det bare herind. Jeg havde åbenbart ikke rigtig nogen til sådan noget. Men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I kan sætte med i den her video. Jeg håber, at I har nydt den. Smid et like, hvis I godt kunne lide den. Og så håber jeg bare, at vi ses i en anden episode. Husk at skrive omkring, hvad I synes om 1,9 opdateringen. Og om vi skal opdatere eller ej. Også selvom der er de her konsekvenser, der er ved at opdatere. Så fortæl mig det nede i kommentaren. Vi kan også lave en straw poll egentlig. Vi fyrer en straw poll. Der ligger en straw poll nede i beskrivelsen. Så kan I gå ind og stemme på, hvad I synes, om vi skal opdatere på trods af konsekvenserne, eller om vi bare skal køre videre i 1,8 indtil alle modsene er blevet opdateret, og Optifine og min texture pack og så videre. Skriv det i kommentaren, eller gå ind og stem på straw pollen. I bestemmer helt selv. Jeg vil foretrække straw pollen, fordi så kan jeg se det i statistikker og så videre. Men ja, jeg vil ikke snakke mere. Tusind tak, fordi I har set med. Så ses vi vel i en anden episode. Hej hej!